Og vi er over en måde. Hørte du ikke, hvad Stig han sagde inden? Hva? Det der med at bare overhøre. Prøv lige at høre, men til gengæld synes jeg, du er flot på hold på hvordan. Ja, men det kommer nu. Den sværen kommer nu. Er det sættestegn her, eller?